rigtig hjertelig velkommen her til Sønderho Kulturhus. Sidste år sang du en fantastisk sang, som vi har på i levende live endnu, ja. Om Perleporten. Jo, ja. Den lukkede sådan set arrangementet her sidste år. Alle de gik, da de hørte det. Jeg tror faktisk, at der findes det arrangement, den ikke kan lukke. Nej. Så det er nok. Nej, men det er rigtigt. Jeg kan godt huske, at jeg sang. Det syntes de andre, jeg spiller sammen med, at den skulle jeg synge, så det var lidt uvant. Han er jo beskeden helt selv, jo, ikke også? Det. Ja. Men I, der spiller i Vagabunderne, ja. Hvorfor spiller I hele tiden og igen? Ja, det er nok, fordi vi kan lide det jo. Hvad synes I om, at der er det her årlige harmonikatræf i Sønderbro Kulturhus? Er det? Det synes vi er en god idé. Det er dejligt. Der er jo utrolig mange harmonikaspillere i Horsens, på grund af, at Pauli Pedersen engang har undervist en masse. Og det er da klart, der skal dog være et harmonikatræf i Horsens.